Planen i dag var egentlig, at jeg skulle lave en pack opening. Så som I kan se her, jeg har en masse forskellige packs. Så var det jo sådan lidt, prøv at høre, der er Team of the Year inden særlig længe. Jeg ved, jeg optager i hvert fald den her, inden Team of the Year er kommet ud. Jeg ved ikke, om det er kommet ud på det tidspunkt. Så jeg tænkte, lad os gemme den. Og så så jeg stadig, at vi havde den her draft pullet pakke. Jeg har vildt lidt en pakke, der bare giver os en draft pullet. Så jeg sådan lidt, skal vi ikke bare få fat i den draft pullet, og så bygge en draft i stedet for? Så jeg lader se, hvad EA har til os i dag. Jeg kan faktisk godt lide, at man er begyndt at få rimelig gode spillere i draft, så forhåbentlig kan det blive et godt draft her. Lad os nu se. Vi starter ud med at vælge information, og jeg tror, vi tager den her 4-4-2 balance, I guess. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror, vi går med den, og holy shit, det er nogle vilde. Og igen, som jeg sagde, EA de har virkelig fair play. Vi får en Zidane, han passer bare overhovedet ikke ind. Men han er stadig så god, at der er også en Johan Cruyff, der den er faktisk svær. Den er faktisk virkelig svær. Jeg tror, vi tager Zidane. Jeg vil virkelig gerne prøve hans kort, faktisk. Og så hopper vi videre, og så... What the kæft, det var lidt af en... lidt niveauforskel. Men ja, jeg tror bare, vi går med ham her. Lidt bedre her, vi får en Freddy Ljungberg. Det er vel nok den oplagte at tage, så kan vi prøve en hero og prøve at få lidt forskellige special cards ind. Why not? Endnu flere special cards bliver vi tilbudt her i EA. Okay. Lad os gå med ham her. Nej, der er også en masse rave i faktisk. I don't know. Vi tager ham her. Han ser sgu rimelig grineren ud. Men vi har så også bare problemet lige nu. Vi har spillere i så mange forskellige ligaer. Det er lidt bedre det her. Der er altså en Didier Drogba. Det skal næsten prøve, skal det ikke? Altså, der er selvfølgelig også en Shevchenko, men ved du hvad, det bliver sgu Didier Drogba. Why not? Jeg fucking elsker den mand. Det bliver lidt bedre i hvert fald, fik vi ham ind, hjælp lidt på kemien. Og vi fortsætter her, Peter Crouch. Et angreb bestående af Drogba og Peter Crouch. Hell fucking yeah, sign me up for that. Slutter af med en højre bak her, dog. Vi får en Diogo Dalot ind, hjælper lidt på det, men vores to centerbacks her er bare heller ikke noget at råbe hurra for. Men stadigvæk, we're getting there. Vi skal have en keeps. Ja tak. Der er en Hugo Lloris. Er det ikke bare ham, vi tager, hvis vi alligevel kører efter det her Premier League, som vi har på næsten alle pladser? Det gør vi. Og så skal vi altså ned på bænken, mine damer og herrer. Oh, here we go. Okay. Igen det. Så er det sådan en venstreback. Det er Robertson, vi får. Det er stadig godt. Meget bedre end Dinje. Men jeg mangler en centerback. Altså, der er selvfølgelig flamer, men han passer bare ikke ind. Vi tager selvfølgelig Robo her. Kunne virkelig godt lige bruge alligevel et par bedre centerbacks. Og så selvfølgelig lige en Dimension midtbane. Og så ser det til gengæld også rigtig godt ud. Og her får vi altså en Kevin De Bruyne. Okay. Vores problem er stadigvæk. Vi har nu to midtbanespillere, der bare ikke passer ind. Men det er stadig virkelig godt. Vi får en John Joe Shelby. EA, de hørte altså vores prayers. Vi beder om en defensive midt, og de giver os Voldemort. Let's fucking go. Han er også central midt. Han er ikke defensive midt. Oh, fucking god, bro. Oh my god. Jack Grealish. Ja tak. Here we fucking go. Der er så til gengæld også en fucking der er en puskasse også, bro. Vi kunne have puskasse og Shelby op foran. Det er bare sådan, at vi har trods alt alligevel. Altså, opgraderingen fra Drogba til puskasse er mindre end opgraderingen fra fucking Agurk eller Chiellini og til fucking Winter Wildcard Varane. Vi går selvfølgelig med Varane, men nøj, hvor er det nederen ikke at kunne vælge, hvad fanden var det, vi kunne tage før? Jeg ved det totalt gennem, hvad fuck han hed, ham vi kunne tage lige før. Puskas! Det var Puskas, han hed. Sidste spiller for at få færdiggjort den her draft her, og det, oh my god, ham er Smolarik er... Altså, Smolarik er også bare et sindssygt kort. Vi har vanvittigt gode angrebsmuligheder, og han havde muligheden for at tage Puskas før os. Jesus, det er et godt draft, det her. Så jeg vil egentlig sige, når jeg sidder og kigger på det, jeg kan ikke lige se, hvad det skulle være, der skulle hjælpe på sådan det helt store her. Vi ender altså med at få 27 holderen igen. Videre kun på grund af, de her to spillere ikke er på deres rigtige positioner, selvom de næsten er det, for fuck's ikke EA. Og så er det altså også bare en 88 rated draft, hvilket er super, super fint. Så ja, jeg tænker, vi går ind i en kamp, smækker en Eusebio ind i stedet for Peter Crouch, og så måske en Sané i stedet for Bailey. Og så har vi jo altid også en Smolarik og sådan noget, vi kan skyde ind med. Så det ser rimelig godt ud. Jeg vil faktisk sige, at det her det er low-key et af de bedste drafts, jeg nogensinde har haft. Altså selvfølgelig igen, jeg har haft noget, der var bedre, men det har også været senere i FIFA. Taget i betragtning af i januar, så ser det rimelig godt ud, det her. Sådan, Freddy Ljungberg er afsted. Mangler et løb, kommer der fra Drogba måske? Oh my god! Videre! Faktisk ikke. Peter Crouch! Peter Crouch er en måde mod keeps! Peter fucking Crouch! Gør det til 1-0, hvilket giver mig om, at jeg har glemt at lave udskiftninger.
Åh, det er godt spillet. Det er virkelig godt spillet. Vanvittig god redning af Luisas. Oj, Drogba. God bold, han får i dybden her. Kan han blive retvendt og afslutte? Fuck, en takling. Ja, tak, Jungberg. Fin bold, han får her. Ind til Drogba. Videre til Leroy Sané. Som absolut skal gøre det til 2-0 der. Hvordan scorede han ikke der? Ja tak, Drogba. 2-0 her, come on man, sådan. Vigtig, vigtig mål i forhøj, og også fuldt fortjent. Den tager vi da lige, Leroy Sané. Rigtig, rigtig godt interceptet. Og så er vi igennem her. Hvem har vi med? Hvem har vi med? Hvem har vi med? Ingen. Vi har ingen med. Så er vi løbet af Freddy Ljungberg med så utrolig meget plads her. Tag et godt træk her. Ligger den ind til Leroy Sané. Den ligger bag ham. Den ligger bag ham, bro. Det var ikke en svær aflevering, det der. Den skal bare sidde der. Sådan. Godt kæmpet. Eusebio. Nu er den der. Drogba! Come on! Are you kidding me? Are you kidding me? Hvordan er vi ikke foran med mere end 2-0? Hov, okay. Ja tak. Drogba. 3-0 her. Tak. Endelig. Sikke en start på anden halvleg. Jeg sad egentlig bare lige og kiggede lidt ned, så har jeg bare bolden i fødderne. Og der var den. Rage quit. Ja tak. 3-0 til os her i første kamp. Og vi videre til runde 2. Ja tak, det er godt spil det her. Zidane med højre skøjten. Gør det til 1-0. What a fucking start. Hvad foregår der her, mand? Det er bare sådan det føles at have vanvittige spillere på samtlige positioner. Hold kæft, det er fedt. Godt taget med det der. Finder Drogba. Vender rundt. Så let som ingenting. Og gør det til 2-0 her, Freddy Ljungberg. Oh my days. Hvor spiller vi bare? Mwah, flot fodbold. Det er en god bold, det der til gengæld. 1-2. En foran ham. Goddammit, vi kommer for sent ind. Ja, det var jo så ikke så heldigt. Så er det Drogba. Come on, tilbage på 3-1. Eller tilbage på 2-målføring, men tilbage på 3-1. Og igen, stille og roligt. Vi scorer bare, når vi har lyst. Det er godt lavet, det der. Fuck sake, man. Så nemt kan det gøres. Så nemt kan det gøres. Come on. Ikke fuck det her. Please. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere, bro. Lav det perfekte løb hele vejen ned fra. Come on. De Bruyne. Hvis den ikke er der nu. Thank fucking God, bro. Seriøst. Den her kamp her. Jeg har været i dominans. Total kontrol. Fra start til slut. At det overhovedet skulle blive så tæt i første omgang er 100% på mig. 100% på mig. Og den ligger så godt, der er frit mål, fordi han tager keeps ud. Og agurken. Nej, men er det Varane? Er det Varane? Det er Varane. Okay, jeg troede lige, det var Agurken. Det kunne have været sjovt. Men det er så Varane. Der går det til 5-2. Og igen, fuldt fortjent. Ej, det er for let. Det er for let nu. Det er for let, jo. Og med det, så føres der af 6-2 eller hvad her. Og igen, fuldstændig vanvittigt, at den her kamp overhovedet skulle til at blive spændende lige til allersidst. Heldigvis stepper vi op big time. Så er det simpelthen crouchy boy. Der er ikke blevet udskiftninger endnu. Og det er lidt en skam. Det er lidt en skam, bro. Hvis det bare havde været Eusebio, han var fløjet igennem Peter Crouch, mine damer og herrer. Ja. Ja, yeah, godt så. Oh man, vi timer tacklingen så perfekt, og så får han den bare direkte igen. Fuck off. No fucking way. Okay, jeg skulle også lige sige, det havde været fucking bullshit, når han havde scoret. Men det er så også vildt, han så brænder på frit mål. Ja, yeah, sådan der. Så har Eusebio bolden. Finder Leroy Sané her. Finder en De Bruyne inden foran. Sparker os på 1-0. Come on. Han får muligheden her til enkelt. Drogba. 2-0. Come on, man. Det kan godt gøre, at det bliver farligt, det her.
Åh, det er godt lavet. Det er virkelig godt lavet. Det der træk der, og så er jeg bare sat. Og igen. Åh, godt spillet. Virkelig godt lavet. Åh, jord, hvor er det også. Hvor er det crazy, det her, man. Så er der der. Og så er vi der. Oh my god, vi kan da lukke og slukke. Vi kan lukke og slukke. Eusebio. Okay, det var godt rykket på keeperen. Han rykkede virkelig godt på keeps der. Men vi videre, boys. We fucking made it. Seriøst, jeg sværger, jeg rystede så meget. Basically sådan hele anden halvleg. Jeg laver ikke sjov. Jeg kan fysisk ikke huske, hvornår jeg sidst har været i en full draft finale. Jeg tror, no joke, vi skal tilbage til FIFA 17. Eller måske FIFA 19. Det er lige for lyst til at sige, at det faktisk er FIFA 17. Det er så lang tid siden. Boys, vi er fucking full draft finalen. Yes, mine damer og herrer, det er finalen, vi står overfor. Og inden nogen af jer spørger Kraus, hvorfor, hvad er lige pludselig blevet lyst i baggrunden? Altså, hvad sker der? Jeg fik basically travlt lige efter, jeg havde spillet semifinalen lige før. Og skulle noget, så jeg var nødt til at stoppe med optag. Og jeg sidder for at stoppe til det her sådan 3 dage efter. Anyways, vi skal ikke spille mere tid. Vi har holdet her, som sagt. Vi fortsætter bare, som vi har gjort. Og forhåbentlig kan vi tage sejren i min første food drive finale. Jeg er næsten nødt til at sige nogensinde. Ikke nogensinde, men i meget lang tid. Det kan godt spille det her. Drogba, han er der. Oh my god. Oh my god, the crouchy boy. The crouchy boy. Prøv lige at se, hvor svær han er at vende rundt med. Oh my god. Det er en god bold. Jeg har egentlig læst den, men han får den alligevel lige prikket igennem. Varane kan ikke komme ind på kroppen med ham. God redning i første omgang, Luis. Lækkert. Jeg har sparket her. Og den kommer Luis ikke ud til. Oh, fuck sake. Come on. Den kommer sgu igennem til Drogba alligevel. Come on. Hvem har vi her? Sané. Drogba. Venstre skøjten. Rammer stolpen. Are you kidding me? Godt spillet igen. Han spiller godt. Fuck sake. Og det var lidt det, jeg frygtede for. Vi bare ville møde en modstander i finalen, som straight up bare var bedre. Men fair play. Ja tak. Drogba. Oj, vender rundt med bolden her, kommer faktisk igennem. Oh my days, den gik ind. Hvordan går den der ind? I have no idea. Men det er et virkelig vigtigt mål, det der. Oh my days, så scorer han på det der. Are you fucking kidding me? Det er frustrerende, så scorer han på det der. Oj, Eusebio. En chance her måske. Keeps er faktisk ude. Det havde jeg ikke set. Hvis jeg havde set det noget før, så kunne jeg have noget, lavet en bedre afslutning. Og jeg tror også bare, vi må indse, at hvis jeg kunne få lov til, eller hvad det er, den der udskiftningsting var deroppe i hjørnet, jeg kunne vildt ikke se, hvor min spiller var. Men anyways, der bliver flot af her. Vi taber 3-1 i den første food draft finale, jeg lige løstede i nogensinde, næsten igen. Ja, om vi skulle tilbage til FIFA 19, eller måske endda FIFA 17, det er der omkring så. Det føles som i hvert fald som en evighed. Og jeg vil sige overordnet set, fuld fortjent min modstander vinder her. Der er ikke så meget at sige. Det eneste, der irriterer mig, det er bare, at jeg synes, nogle af de mål, han fik, var lidt træls. Han får først og fremmest det der mål på hjørnespark efter 11 minutter, hvor jeg bare fucker op selv, hvor jeg bare flyver med Lloris, uden at rigtig have en plan med det. Og så hans mål til 3-1 var også bare så fucking bullshit. Men anyways, overordnet set er det fuldt fortjent, han vinder sig. Jeg kan ikke være særlig utilfreds. Og prøv at høre igen, når det kommer til stykket, så endte det altså trods alt med, at jeg kom til finalen for første gang i rigtig lang tid. Så skal være helt ærlig, jeg er faktisk godt tilfreds med det hele. Men ja, vi kan se det her. Vinder altså 3-0 i første kamp, 6-2 i anden kamp. Tredje kamp blev en lille smule tættere med en 2-1 sejr, og taber altså så 3-1 i finalen. Eller med at få 2 sjældne guldspillerpakker. I'll take it. Og med det nemme her, lad os bare lige få afsluttet det her på en god måde. Lad os få åbnet de her 2 sjældne guldpakker. Det er sjovt, fordi normalt, når jeg får rewards for at spille FUT Champions, eller undskyld, for at spille draft, så åbner jeg dem aldrig i videoen, fordi min rewards er altid så shit, fordi jeg røg ud i første eller anden runde. Og man kan så sige, nu tænker jeg, nu røg vi ud i finalen, så får vi jo faktisk en okay rewards. Well, det blev jo så stadig... Det blev jo stadig shit. Og så har vi altså hermed altså den aller sidste sjældne guldpakke. Let's get it. Vi får engang en... Are you kidding me? Okay. Okay, jeg sad faktisk her og tænkte sådan... Hey, vi åbner pakkerne, fordi der er faktisk noget værd at se. Nej, der var ikke noget værd at se. What the fuck is this, EA?
Well, det var jo så lidt spild af tid. Men anyways, noget der ikke var spild af tid, det var i hvert fald at spille draften. Og noget jeg heller ikke håber, der har været spild af tid, det er bare for jer at se den. Endelig et okay foot draft resultat. Jeg er stolt af mig selv, og så er der jo kun én måde at gå videre på herfra. Det er op. Vi skal nå en eller anden dag. Det er mit mål for FIFA 23. Vi skal nå at vinde en draft, okay? It's gonna happen. Jeg så skal bruge 50 forsøg på det. To be fair, jeg skal nok bruge meget mere end 50 forsøg. Men ja, det skal ske. That is my goal. Okay, jeg ved ikke, hvorfor det skulle siges på engelsk. Das ist meine Tor. Jeg ved ikke, om du oversætter mål direkte til tysk. Det gør du nok ikke på den måde. Anyways, hvad fuck sidder jeg og laver? Videoen er allerede lang nok i forvejen. Sorry. Det var det for denne video, mine damer og herrer. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.